disse forsøg skulle vi forsøge nogle eksperimenter med magneter. I dette forsøg skulle vi prøve at magnetisere en savklinge. Det gjorde vi ved at stryge den flere gange med en magnet i cirkler. Dette gjorde, at alle småmagneterne lå helt ens og lige. For at afmagnetisere savklingen slog vi i bordet med den. Dette gjorde, at alle småmagneterne i jernet lagde sig hulter til bulter. I dette forsøg skulle vi prøve at afmagnetisere et stykke jern ved at varme på det. I dette forsøg skulle vi se, hvordan metalsporene ville lægge sig, ligesom magneten lå. I dette forsøg skulle vi se, hvordan en magnetklips kunne holde sig op i luften ved hjælp af magneten. En magnet består af to poler, en nordpol og en sydpol. Magnetfeltet udenpå vil altid bevæge sig fra sydpolen mod nordpolen. Der er ingen videnskabelig grund til, at magnetfeltet går fra syd til nord. Det er bare noget, man har besluttet for at have retning på magnetfeltet. Grunden til, at magnetfeltet altid går den vej, er, at i toppen af magneten brydes. I den ene ende cirkulerer magneten ned til den anden ende og op igennem magneten, hvor det igen brydes i toppen. Permeabilitet kan man sige står for evnen til at omskifte sig, når det bliver sat ind i magnetfelt. Magnetisk permeabilitet er, hvor stor magnetisk tiltrækningsevne noget har. Hvis vi for eksempel tager et stykke træ og lægger det ned på en flade med en masse magneter, vil træet ikke blive tiltrukket af magneterne. Mere præcis har den en permeabilitet, der ligger på omkring 1. Inde i en magnet er der en masse små magneter, der alle sammen ligger med deres magnetiske nordpol i samme retning, og deres sydpol modsatliggende af den magnetiske nordpol. Visse metaller har også disse små magneter i sig. Forskellen er bare, at små magneterne i et metal ligger uorganiseret, så retningen på metallismen modkæmper hinanden. Men fordi metallerne har disse små magneter i sig, kan de også blive gjort magnetiske. Træ har derfor en meget lav permeabilitet, så små magneterne ordner sig, et stykke jern, de ligger præcis med en masse magneter. Ved magneternes man kan afmagnetisere metallet igen ved at slå det med en magnet. Jern har derfor en yderst høj permeabilitet, så småmagneterne bliver slået ud af kurs. En elektron er i stand til at spinde rundt om dens egen akse. Dette spin gør, at elektroner udsender en magnetisk ladning, som er meget ligesom magnetfeltet rundt om en stangmagnet. Er to typer elektroner, dem med upspin og dem med downspin. Elektroniske downspin svarer til den magnetiske sydpol, og den elektroniske upspin svarer til den magnetiske nordpol. Hvis man ser atomerne i et materiale som helhed, er det elektronerne i dem, der afgør, om et materiale er magnetisk eller ej. Fordi elektronerne organiserer sig parvis omkring atomkernen, sådan at de udligner hinanden. For eksempel vil en elektron med upspin og en elektron med downspin gå sammen for at udligne hinanden. Dette gør, at magnetismen i den udligner sig selv. I visse grundstoffer, eksempelvis jern, er det dog ikke muligt, og her vil de frie elektroner give en ubalance, der gør, at materialet bliver magnetisk. Når man opvarmer et magnetisk metal, vil småmagneterne få så meget fart på, at når de når Curiepunktet, kommer de i uorden og derved mister det sin magnetiske ladning.